lytterne af. Hejsa, det er mig og Christian. Vi vil gerne sige tak for, at nu er vi lige inde på vores kanal. Vores setup. Men altså, det er det med at spise slik og sådan noget. Det hader vi bare folk, der er. Men Det er ikke godt, der ikke. nej. Det er godt for kroppen. Det er godt for kroppen. Det er bare ulækkert at drikke og sådan noget. Nej. Men altså, 2 uger, en måned og sådan noget. Så, og det vil vi gøre bedre, meget bedre. Men tak fordi I har blevet her, og er blevet ved med at subscribe. Det er fandme rart at se. Nu er jeg også medlem af nogle klaner. Og der er kommet rigtig meget hate på hans. Og der kommer rigtig meget hate på hans videoer. Jeg vil bare lige sige, det er ham, der uploader, det er ham, der laver videoerne. Han vil gerne have noget ud af det. Han er rigtig god til det. Sådan nogle sjove spil, sådan Reckoning og sådan noget. Ja. Og Call of Duty, så please lad være med hate. Det har han ikke fortjent. Vi ses. Jeg har en kage til dig.